Hej og velkommen. Hvad? Skulle du sige noget? Nej, det tror jeg ikke, du skulle. Jo, jeg skulle Nej, sige. du skulle ikke sige Jo. noget. Det var mig, der skulle starte. Det var mig. Ved du hvad? Jeg skulle Ved du sige du. hvad? Jeg giver dig en flad nu. Det var meningen, du skulle ramme. Jeg ramte sgu da heller ikke. Jo, det gjorde. Nej, det gjorde Jo. Nej. Jo. Nej, det gjorde Jo. Ja. Ja. Nej. Jo. Ved du hvad? Jeg vil sgu gå en gris. Okay. Jeg skal sidde en hånddel. Ej, en hånddel har du ikke det på med hjem. Tak. Ved du hvad? Gå med dig. Nej. Du får nem. Hvad tænker du på? Meget. Ja. Og det var vores stuttedagbog. Som ikke var så lang tid. Fordi at hende der var for dum. Fordi hende der ødelagde det hele. Jeg ødelagde ikke noget. Du ødelagde det hele. Nej, Nej, det gjorde du gjorde Du ødelagde det hele. Nej, du ødelagde det Nej, hele. du gjorde det. Nej. Jo, du Jeg gjorde gjorde det. det. Hold nu Nej, kæft. du gjorde det. Nej, det var ikke mig.